I Bazar Vest er den gode handel vores fælles sprog. Jamen, vi byder den her indisk Punjabi restaurant velkommen Bazar Vest. Det er så vores seneste nye lejer, der er åbnet i dag, og han serverer ægte hjemmelavet indisk mad. Vi har en kylling chow mein. Vi har en slags rigtig stærk chili chicken, kylling, palak paneer, og vi har også special tea, masala tea. Og i Bazar Vest har vi jo alle de her forskellige kulturer samlet et sted, så man kan opleve en hel verden i et sted. Så vi kalder os et oplevelsescenter. Velkommen til.